Værktøj 7, det gode personalemøde, er bygget ud fra en erfaring om, at rigtig mange mennesker synes, at de spilder deres tid, når de går på personalemøder. Det er mægtigt ærgerligt, når vi snakker stressforebyggelse, fordi det er her, vi rent faktisk kan prøve at korrigere i forhold til, om vi har de rigtige prioriteringer i vores arbejde. Det er også her, vi kan få et godt fagligt input, der gør, at vi synes, vi vokser i arbejdet, og at vi, som det populært bliver sagt, kan få en oplevelse af at gøre en forskel. For at blive klog på, hvordan vores personalemøder kan blive endnu bedre, end de er i dag, vil det være vigtigt, at vi kigger lidt på, hvad vi rent faktisk plejer at gøre. Her er nogle idéer til, hvordan I kan gøre det, og også hvordan I kan bruge en meget konkret måde at tænke jeres arbejdsplads på i forhold til jeres arbejdspladskultur, hvor I får fokus på jeres daglige praksis og hvad det rent faktisk medfører.